Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi se på lav sektionsblokering eller nedadgående blokering. Det er en af de allerførste teknikker, som vi lærer, og vi skal avancere i den og dygtiggøre os i den hele vejen igennem vores kampkunstkarriere. Og det er en af de rigtig vigtige teknikker, og samtidig så er det en teknik, der ligger rigtig meget gemt i. Så vi ser lidt på her, hvordan kan vi bruge den? Hvad er det egentlig, den kan anvendes til? Har det din interesse, så se med her. Ja, i Taekwondo der kaldte vi den her teknik for Aramaki gennem rigtig mange år. Det er der rigtig mange, der stadigvæk gør. På et tidspunkt ændredes navnet til Neromaki, nedadgående blokering. Og det der egentlig ligger i den, det er, at vi har igen begge hænder. Den ene hånd, den sigter, den anden hånd kører op til skulderen eller til øret. Herfra så trækker den her ind, samtidig med den her kører ned. Sådan der. Så det vil sige, at vi har en bevægelse, der ser sådan ud. Og den kan jo så selvfølgelig laves i lang stand og i kort stand. Og det der er, det er, at hoften, den drejer med sammen med den her arm. Og det er utrolig vigtigt, at man har hoften med ind i den her teknik. Rigtig tit, så når man laver den her teknik, så er det den udførende arm, altså den her arm, vi kalder blokeringsarmen, så er det den, der har fokus. Og ikke den anden. Men den anden hånd, som kører i hoften og som går frem her, den er faktisk lige så vigtig. Og noget af det, vi vil se på her, det er, hvad skal vi bruge den her hånd til? Men vi vil også se på, hvad er det, den her hånd laver. Og så vil vi se på nogle forskellige måder, som den her teknik den kan anvendes på, eller anvendes til. For det er jo, hvis vi går ind og bryder ned og ser på selve bevægelsen, hvad er det egentlig lige for en bevægelse, vi laver? Så kan den her bevægelse, som vi træner så mange gange, igen og igen, op og ned ad gulvet, helt fra vi begynder og bliver ved, den kan anvendes på mange måder, og den kan anvendes til mange forskellige ting. Derfor er det en rigtig interessant teknik at kigge på. Det prøver vi at dykke lidt mere ned i her. Aramaki eller Neromaki, nedadgående blokering her, den får vi tit at vide, at den skal bruges som forsvar mod spark i skridtet. Hvis jeg står her, og Emma hun vi prøver at tage din optag op til spark i skridtet her, så her der kan det være svært at nå, så kan jeg selvfølgelig stille mig ned her, så kan jeg godt komme ind og nå den her. Så rammer jeg så i, at jeg får hendes hånd over imod min arm, eller imod mit ben. Så skal jeg til at køre den anden vej. Det kan jeg selvfølgelig godt gøre, så skal jeg ned og dreje den her. Det kræver, at jeg kommer dybere ned i min stand. Og hvis jeg skal til at gøre sådan her, og skal ned her for at parere væk, så tager det mig rimelig lang tid at gøre, kontra den tid, det tager Emma at sparke op i skridtet på mig. Det tager ikke ret lang tid at lave sådan en der, og det er svært at nå at få hånden op og komme ned til det. Så den fortolkning af teknikken er meget fin til at illustrere, at vi skal ned, og vi skal have kroppen med og sådan noget, men den er måske ikke så praktisk anvendelig. Derfor er vi nødt til at prøve at tage bevægelsen her og se, hvad er det egentlig for noget, vi gør. Hvad er det egentlig, vi gør her? Jamen, vi trækker kroppen med over, så vi har hele kroppen, skulder og hofte med i det, vi kører over her, og så kører vi den modsatte vej, hvor hoften og skulderen er med, også der. Og vi har noget, hvor vi kører den ene hånd frem, mens den anden den kører over, og de drejer lidt undervejs. En af måderne, man kan anvende det på, det kan være, hvor det er sådan, at der er en modstander, der holder fast i hænderne. I begge hænder. Eller begge arme. Og når det er sådan, hvis du lige slipper med den ene, når det er sådan, at Emma hun holder fast rundt om mit håndled, så har hun sine fingre her, men herover der har hun hele håndryggen. Og det betyder, at det er svært for mig at komme fri den vej. Men den her vej, der er det ikke så svært. Så hvis jeg drejer en lille smule, twister lidt i mit håndled, og jeg har min krop med, så vil hun ikke. Selvfølgelig er det en, der er meget større end en overfaldsmand, der er meget større, har en hånd, der kan nå hele vejen rundt. Så kan det godt være, så skal man virkelig have meget krop med i. Men hvis man er nogenlunde samme størrelse, så vil man kunne komme fri simpelthen bare ved at dreje rundt her. Det vi så gør, det er, at vi udnytter den. Vi udnytter den forståelse for anatomien. Så den ene hånd, den der skal køre frem, den twister vi, mens vi kører frem, mens den anden hånd, den kører ind. Og i en tidligere video forklarer jeg, at der går nogle nervebaner herinde. Når man slår ind på de nervebaner, så har det sådan en effekt på hånden. Det vil sige, at fingrene de løsner lidt, mens håndledet gør sådan der. Det vil jeg udnytte. Så jeg drejer rundt her med åben hånd og slår ind, og så knytter jeg min hånd, samtidig med at den her den kører frem.
Fordi så bliver det løsnet lidt op, det bliver nemmere for mig at få den her fri. Jeg har hele min krop med her. Herefter så trækker jeg den ned, så jeg får hende drejet over til den lukkede side, og så kan jeg stikke af den anden vej. Og den teknik, den ser sådan her ud. Sådan. Den skal køres rimelig hurtigt, når man gør det, for det er overraskelsesmoment, og det er det der chok, man skal udnytte i sekundet, at det chok bliver givet ind. Så det var en måde, vi kan bruge den her bevægelse på. En anden måde, man kan bruge bevægelsen på, det er, igen hvis vi ser på, vi har den her hånd, der kører frem, den er ret væsentlig, så har vi den anden, der kører op til skulderen. Den laver i princippet sådan en bevægelse, cirkulær bevægelse, for at komme ned igen. Forestil jer, at det er et slag imod ansigtet, vi skal parere. Så når Emma hun slår, så tager jeg den samme hånd ind her og kører op. Samtidig kører den her frem. Derfor er det vigtigt, når vi kører, at det ikke er en død arm, men at der også er kraft på den. For det passer faktisk med de to nederste ribben her, jeg kan ramme. Samtidig med, at jeg får pareret hånden væk fra mit hoved. Herfra, så glider armen ned, den kører tilbage igen, så den er klar til at lave noget igen. Og så får jeg den der væk. Og det kan jeg gøre til begge sider. Så jeg kan gøre det til den her side også. Her og væk. Hvis jeg gør det her og væk, så er jeg over til den lukkede side. Jeg kan komme væk, og jeg kan komme i sikkerhed fra den anden hånd. Gør jeg det modsat her, så er der en fare, fordi så har hun en hånd, der er åben der. Og den hånd, den vil sikkert angribe mig. Når vi ser den første taigo, som vi lærer, så starter vi med at lave den her bevægelse, og derefter går vi frem. Derefter drejer vi rundt og laver den igen. Den sekvens er designet til lige nøjagtigt den situation. Så hvis nu det er, at Emma slår mig her, og jeg parerer ind her, kommer jeg ned, så kommer den næste hånd. Så laver jeg slag, ikke for at slå hende i hovedet, men lige ved siden af, for at parere den her hånd væk. Herfra drejer jeg rundt, fordi jeg skal jo gøre sådan her. Så jeg slår hende i maven, så hun bukker sig lidt fremover. Samtidig med at jeg tager den her hånd op, altså den her del af bevægelsen. Her, nu drejer vi lige rundt, så vi kan se. Her, der tager jeg fat. Jeg må ikke stikke fingrene ind i munden på hende, fordi så bider hun mig. Men jeg kan tage fat ved øjet, ved kinden, ved hagen, ved øret, ved håret. Og hvis det er håret, vi tager fat i, så håret der er her i siden. Det er lidt mere ømt end oveni. Så det gør jeg. Og herfra drejer vi lige tilbage igen. Herfra drejer jeg rundt og laver den nedadgående bevægelse. Der. Så det vil sige sig, at når vi tager de første 3 handlinger i den første figur, som vi lærer, jamen der kører vi ind, parerer der. Det næste slag kommer, parerer ind her, slår i maven, så hun bukker fremover og lægger hende ned. Jeg håber, at den her video den har givet dig noget inspiration til, hvordan du kan anvende din teknik, hvordan du kan anvende din nettomagi, automagi. Og jeg håber, at det har givet dig lidt mere blod på tanden i forhold til at eksperimentere med dine teknikker og til at dykke ned i, hvad er det egentlig for nogle bevægelsesprincipper, der ligger gemt bag teknikkerne. Herfra er det ikke mere tilbage at sige en rigtig god træning og rigtig god fornøjelse.